Godmorgen. Godmorgen alle sammen. Godmorgen, godmorgen. Vi lader til at have endnu en pragtfuld dag foran os. Perfekt vind, vil jeg næsten sige, og solen skinner og så videre. Det kan næsten ikke være bedre. Så forhåbentlig får vi en rigtig god dag i dag. Det vi kommer til at gøre, det er, at som I husker, så satte vi onsdagen som værende åben for de øvede. Ikke? Men det vi kommer til at gøre, det er, at vi kommer til at lave mand over bord øvelser i dag. Ja, det glæder mig at høre, fordi det var også lidt reaktionen, jeg halvt om halvt forventede. Det vi kommer til at gøre, det er, at Jeppe og Hans tager ud i triføjlen og guider jer igennem det. Ikke? Og vi kommer til at gøre det kontrolleret, således at I en læser ad gangen, hvor der er 2 mand på, der hopper den ene mand over bord i henhold til instruktionen fra triføjlen, og så laver en 8-tals vending og kommer tilbage og samler vedkommende op mod vinden, altså op i vindøjet. Og bare lige for at være sikker på, at vi alle sammen er med, så prøv at kigge herover en gang. Så sejler vedkommende, der fortsætter båden, sejler videre og vender op mod vinden og laver den her 8-tals øvelse og kommer tilbage. Og på den måde, så når I kommer rundt her, jamen, så skyder I op imod vinden. Ikke? Det vil sige, at farten kommer af båden. Exactly. Yes. Og op imod vinden og bølgerne. Og på den måde, så samler I vedkommende op. Ikke? Og I bliver hjulpet igennem det her derude. Ikke? Så en af gangen, havde jeg sagt, og I gør det kun, når I bliver instrueret om det. Ikke? Så det er for de øvede. Og for begynderne, der kører vi videre, som vi har gjort de foregående dage. Der samles vi ved det firkantede bord herovre. Og så sætter vi os og taler, når vi har fordelt båden. Ikke? Den gyldne dame. Den gyldne dame. Og dit navn der? William. William. Du får Snehvide. Oscar, ikke? Med C, ja. Okay. Klar med K? Med C. Jeg tager Ludotera med Andron. Jeg hader det. Altså, vi laver med en otals nu? Ja. Og altså, kan du sætte en terra og sådan noget til? Og så? Ja. Altså, kan du også 200 meter sådan? Hvad med dig? Ja, det kan jeg også. Hvordan er det med sikkerheden? Sikkerheden med, vi skal have, der er det RUS-reglement. Altså, vi skal have redningsvest på. Så må vi faktisk ikke også her på broen og sådan. Ja. Hvis vi ikke har redningsvest på, så må vi gå på broen. Og så lave lykken. Sådan der. Nej. Nej, du skal lave lykken med den her snor. Og så skal du holde det der. Og så tager du slangen op igennem søen, rundt om træet. Det her træ? Ja. Nej, den anden vej rundt. Sådan der. Og så ned igennem søen. Og så hiver du. Kringle. Okay, så prøver vi det igen. Ud af søen, omkring den her, og ned igen. Ja, nu er den der. Sådan. Goddag, goddag. Jeg skal ud og sejle med min storsøster. Lige nu der sejler hun derude, men jeg tror snart, at hun kommer og samler mig op. Så ja. Så du står og venter på hende her? Ja, og så står jeg og hjælper de andre med at få deres både i vandet, så ja. Er det en god klub, den her? Ja, det er en sindssygt god klub, så ja, jeg tror alle de er glade for den. Det er jo meget god sejlklub. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Men den er i hvert fald meget god.
Det er simpelthen, den er knækket. Det er der rød, og det kan vi altså ikke gøre noget ved nu. Vi bliver nødt til at tage den her ind. Det er godt, Anna. Beklager, vi skulle bare lige have hjulpet Cecilie først, ikke? Skal jeg holde fast? Kan du se den derovre? Ja. Ikke? Og så drejer jeg. Sæt dig i den her side på. Og du i den anden hånd og støder. Ja, det er helt rigtigt. Så sejler du over mod en gammel mølle, og så følger vi dig, og så siger vi, når du skal vende, ikke? Det er sådan en dag, hvor vi ikke kan komme hen til dig igen. Hvad var? Det der bare med at vende, det kommer til at tage en halv time. Ja, men det kan jeg godt se. Men i morges var det faktisk 3-4 meter, ikke? Så det var ok. Yes. Ellers så må I bumme rundt, ikke? Tal med den om det derude, ikke? Hvad var? Træk ind til dig selv. Vil du ind? Ja, du trækker lidt ind til dig selv, ja. Sådan, ja, ikke? Så kommer der lidt fart i båden. Op. Jeg kan nu i bunden der. Svøm op i vandet og lig. Så går du op i vindøjet, Anton. Op i vindøjet. Du prøver igen, og så vil jeg gerne have, at du ligger en halv meter fra ham. Vende op i vindøjet. Sådan, skarp vending. Ups. Ja, det var fint. Ja, der er gået helt badefærden derude. Og der er ikke en eneste, der øver 8 taler. Nej, først er to. Lave mand over bord. Hvis strækset skal vi vel også øve mand over bord med den sidste laser. Ja, vi tager. Hvem er det? Det er Morten og Erik. Morten? Ja. Over bord. Op. Og så tager det altså bare hen i det. Jeg vil hente os. Jeg vil hente os. Det er koldt. Ja, jeg ved det godt. Der er en vind, der ikke rigtig kommer over dig. På den rette side, og vinden også ligger og sådan noget. Overhold det lige. Ej, lidt tættere på mig, mand. Erik op i vindøjet. Jeg kender det. Ikke fra det sejt ud. Det er jeg ikke. Så er det lov. Hvad er du David? Nej, Hvad laver I? vi er vores skruerne, der holder bomben fast og knækket. Undskyld, hvad sagde du? Skruerne, der holder bomben. Skruerne, der holder bomben fast og knækket. Oj. Okay. Og vi kan ikke komme nogen steder. Jamen, så må I svømme ind, jo. Ja, nej tak. Skal vi trække jer? Ja. Jamen efter sigende, så har de bare lavet en kæntringsøvelse, og så sker der det, at bomben, det holder man saltvand. Saltvand, det er ret hårdt ved udstyret, og så på et eller andet tidspunkt, så knækker det. Så giver det fra. Så nu skal det bare ind og loddes. Det har vi en mand, der gør, og det drikker os. Og en er der inde over sejlet, der er i rækken. Den her, ikke? Den plejer at sidde her. Og så holder den bomben, så sætter man bomben på den her. Men vi kæntrer lidt frem og tilbage, og det kommer op igen, så den her røget sådan herned. Det er ikke helt hensigtsmæssigt. Selvom de fleste af bådene kan betjenes af en mand, vælger flere og være to om at sejle den, så er det også nemmere, når båden skal trækkes op. Men se lige Uffe her. Han sejler alene, og han trækker også selv båden op.
Er du okay? Ja. Kan du ikke lige sige, hvad du hedder? Uffe. Uffe. Du er stærk, Uffe. Jeg er ved at skære nogle bananer ud til de sultne og trætte sejlerbørn, som lige skal have nogle kulhydrater i maven der, sammen med noget saftevand og en enkelt chokoladekiks. Det er ikke så sundt, men lidt sødt skal der også til. Så kan de lige holde sig indtil de får cyklet hjem til den selv og spiser noget frokost. Skal du få noget frugt her? Skål. Og lige om lidt kommer der kiks. Nej, Jens. Der får en kiks tilbage. Er der flere? Nogen, der mangler? Jeg har ikke fået. Jeg har ikke fået. Jeg mangler. Du har vist ikke. Hvad mangler? Ja. Nej, jeg har ikke fået. Nej, jeg ved, der er en læge i omklædningsrummet. Tak for i dag, ikke? Det var dejlig vind derude. Jeg vil sige det på en måde, det gik åbenbart rigtig godt med det her mand over bord øvelsen. Jeg kan forstå, at I ikke rigtig sejlede på 8-talsbanen derude, ikke? Når vi lægger en bane derude, så gør vi det for jeres skyld, ikke? Så husk det, ikke? Altså, det er ikke bare for sjov skyld, vi lægger dem ud. Så benyt de baner, vi lægger ud til jer. Den anden ting, jeg vil sige, det er, i morgen er det Skansehage, ikke? Så sørg for at komme herned og være med i morgen, ikke? Vi håber, det bliver rigtig godt vejr, og vi har nogle lege derovre, som jeg også sagde i morges. Og så er det grillaften i aften, ikke? Så tak for i dag. Det har været super. Bare det med at få det til at blive varmt, ikke? Det prøver jeg godt. Jeg er optimistisk. Jeg kan godt lide tatar. Ja,